Hej hej, jeg er Ben One, og velkommen til en start, som vi ikke helt fik lavet, da jeg var nede på værkstedet. Men i dag, der skal vi altså forsøge at lave et 12 meter langt marcipanbrød, og det her er selvfølgelig reklame for Ben One chokolade. Lad os komme i gang. Det første, vi skal have, det er, at vi skal lave nogle stykker her. Og Peter, han har sådan et rullebord. Hvor han gør marcipanplade. Var det ikke noget med, at det var en gammel bager, der havde haft den der? Jo, det var en gammel bagerbord. Så sådan en ultimativ pizzaskære. Og så bliver det altså bagefter skåret i skiver. Som vi ser herover. Og der er måske 2 meter eller sådan noget der. Så det skal nok blive spændende. Og når vi så har lavet de forskellige dele, eller skiver kan man sige, så skal vi ind på vores hjemmebiksede rullemaskine her. Og hvad er planen så, Peter? Tænker jeg. Så ruller vi lige simpelthen op her. Ja. Så skal den faktisk ned ved siden af her. Ja, ja. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at det ville virke. Men det synes jeg, det virker. Jeg havde ikke regnet med, at det virker. Det ved jeg, havde bare sådan en idé, om det nok ikke vil klistre fast eller et eller andet. Altså, jeg ved ikke. Måske traumer fra havregrynskuglen måske. Og vi så for langt det første lag på. Så tager vi bagepapir, og så ruller vi faktisk et lag mere op. Skal vi lige have bagepapir mere nede i bunden, eller hvad? Skal vi. Så det er det, vi mangler endnu. Og jeg kommer lige hjælpe dig, Peter. Og man kan sige, at grunden til, at vi overhovedet laver den her kæmpe store rulle her, ud af det her, det er jo fordi, den skal køre igennem her, og så skal den bare hele vejen igennem en stor afkølingsmaskine. Men jeg tror, vi kører for hurtigt. Kører for hurtigt? Åh, nej. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, at det virker, det der. Det er for sygt, hvad der er sådan en vild lang. Lige en tester. Og se, om den kører, som den skal. Det er meget vigtigt, at det der transportbånd og det bånd derovre, jeg har samme hastighed, og så trækker den sådan en lang streg, ikke? Så kan vi bare se, at den trækker en lille smule. Så det betyder, at det gule bånd måske køre lidt for hurtigt, eller det kører lidt for langsomt, ikke? Jamen, var der ikke også noget ind i den anden ende, egentlig, for os? Jeg er klar. Er du klar? Jamen, hvad med, var der ikke... du puttede også en tester ind før? Ja, det er lige meget, der kører vi. Den hiver en lille smule. Ah, det går. Det går. Gulebånd går en lille smule for hurtigt. Skru ned for den der. Skal jeg ikke skrue op for den? Hvor gør det hen? Altså, man kan sige, det er kun en lille smule. Det er ikke noget, der gør noget, tror jeg. Altså, er det propellen, eller varmeluften, eller båndet, eller... Går det, Peter? Nej, nej, nej. Kan du lappe den? Nej! Lige for at klippe. Men det kan jeg altså ikke. Det kan fikses. Skal vi lige hurtigt ned og se, om der er noget i den anden ende? Der kommer snart noget der. Der er lige lidt tid endnu. Det skal godt. Vi har noget tid endnu. Nu små brud. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Indtil videre ser det rimelig godt ud, altså. Jeg tror, jeg for godt, vi kan slå en Danmarks rekord. Okay. Sådan der. Og slip den ned. Og så lige klemme den. Du må ikke klemme ned i, for så sidder det ned. Nå, skal fingeren på begge sider. Nej, så knak det over os. Skal fingeren på begge sider ned. Okay, begge sider. Det bliver et ordentligt stykke, det der. Hvordan ser det ud her? Ej! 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 Oh.
det var testen. Peter, jeg er ked af at sige det, altså, men den er knækket flere steder, altså. Det kan man godt så er I ret klar. Vi skulle lave et lille stykke, så er I rekorden, og rekorden af. Så må vi måle op. Så ja. Nej. Skide, det er godt. Og så er det 10 meter 20. Så er vi lige om til hjulet, det lander. Længste marcipanstang. 10 meter og 20 centimeter. Desværre så den knækkede nogle gange, men det var altså kun fordi, at båndet kørte en lille smule for hurtigt, og jeg vidste ikke lige, hvordan man skulle indstille det, og Peter havde lidt travlt, men jeg skulle holde styr på marcipanen. Og sådan er det ikke, så er der plads til forbedringer til en anden gang, men 10 meter lang marcipanstykke. Desværre ikke ud i et, men næsten. Det her det er jo en rigtig julekalender, ikke? Ja, det. At man får sådan her. Det her det er til dag 1 jo. 40 cm. Det er til dag 1. Benny 1. Dag 1. Dag 2. 2. december. 3. december. Får man så ikke skære den over måske? Nej, det gælder til. Benny. Du er meget bedre til at lave skraft, end jeg er. Ja. Kom. Det er dag 6. Den kommer lige der. Så er vores stænger delt ud og lavet. Du har faktisk lavet... Ja, det bliver lidt mere end bare en juleklænder, fordi du har lavet helt op til 31 nu herover. Men Peter, hvad er planen med de her stykker her? Jamen, skulle vi ikke lige sørge for at få dem lappet, så de ikke bliver tørre i enderne? Dem, der kigger med, ja, måske komme ned i en af vores butikker. Hvor ligger de? Ligger i? Hvor ligger i Rønne. Og i Ringkøbing. Og Ringkøbing. Og i Fields. Og i Fields. Ja. Og hvis man så går ind i butikken, og man kun gør det én gang. Hvis man går ind i butikken og siger, hej hej, jeg er Ben One. Så får man et stykke. Og der er 10 stykker i hver stænger i hver butik. Ja. Så man kunne jo være rigtig heldig at ramme en nummer 17, ikke? Så får man lige 60 cm marcipan. Ja, ja. Det er i hvert fald rigeligt til en god aften, vil jeg sige. Ja. Og hvis man er rigtig heldig, så får man nummer 11 der, ikke? Og ja. Den er jo, altså... Og hvis man, hvis man er så heldig at være nede og få sådan her, så må man meget gerne tage et billede af det, og måske lægge det på Instagram og lige tag mig eller sådan noget der. Det kunne være mega fedt i hvert fald, men det er ikke et must. Og ved du, hvornår er de i butikkerne? Nej. I dag? Skynd jer derned. Løb. Hurtigt ned og hente dem, mand. Løb. Benny One chokoladerne kan du også købe nu i alle tre nævnte butikker, og du kan også købe dem ind på Kærestrup's hjemmeside, hvis du heller vil købe dem der, og der er selvfølgelig link i beskrivelsen til dem. Jeg håber i hvert fald, I nød den episode, hvis I gjorde, så husk at like, og hvis I gerne vil se mere på Kærestrup'en, så må I også huske at like. Vi ses meget snart, og god jul.